Nicolaj Krikau, 6 nederlag i træk, så vidt jeg husker. Og så slår du Skjern med et lidt decimeret hold og rigtig mange skader. Hvordan fanden har din mavefornemmelse lige nu? Den er god, den er god. Vi har jo egentlig sådan sagt, at de der med steamer, det går vi ikke op i, men det er klart, at det er, har været vanskeligt at kigge på, at vi kamp efter kamp ikke bare har tabt, men vigtigt er, at vi har præsteret rigtig dårligt i for mange faser af spillet. Så det var selvfølgelig super opløftende, at en god præstation også udmøntede sig i 2 point. Det er vi glade for. Hvad er det, der gør, at vi får hul på bylden i dag og får ham på Skjern? Altså først og fremmest, når man skal kunne matche Skjern overhovedet, så skal der selvfølgelig nogle individuelle topprestationer til, og det havde vi på mange pladser, selvfølgelig især Larsen og Tim, men der var også rigtig mange andre topprestationer i forhold til det at spille disciplineret, og det er godt op. Så der er rigtig mange gode indsatser. Så har vi gjort det lidt utraditionelt i den her uge, at vi har set mindre video, end de har gjort nogensinde under mig. Og det har vi gjort, fordi at vi har haft behov for at have fokus på det, vi selv går og laver, og egentlig bare komme tilbage til det, vi gjorde godt i starten. Og det skal drengene have stor kado for, at de har spist og har leveret rigtig godt på, ikke kun i dag, men også til træning. Vi hænger på til pausen og bagud med et enkelt mål. Hvad var fornemmelsen i pausen? Jamen, altså, vi havde en strategi om i dag, at kampen skulle være rigtig, rigtig hård på løbende, på fysikken, fordi Skjern selvfølgelig også er inde i et hårdt program. Så det var vores strategi, selvom vi selv var en lille smule decimeret. Og jeg havde en god tro på, at det var det, der skulle tælle på trods af det. Der synes jeg, at vi langt fra lykkedes de første 20 minutter af kampen. Der får Skjern alt for meget ro til at bare ligge og spille deres angrebsspil og kan gå tingene rundt uden at komme under pres. Så får vi gode sidste 10 minutter af første leg, synes jeg, hvor vi endelig får lidt fat i defensiven og får taklet mere, end vi gjorde i starten. Og det er egentlig det billede, vi kommer til halvleg med. Det vil sige, at vi har lige pludselig fået fornemmelsen af, at vi er på rette vej igen. Og den tager de godt med ud til starten anden halvleg, hvor vi endelig får udbytte af det, at kampen skulle være hård. Men jeg tror bare ikke, det sker i Barcelona. Skal fortsætte. Afslutningsvis, Nicolaj, på en skala fra 1 til den gamle 13 skala. Hvordan er dit humør så lige nu? 13, det er ud over det sædvanlige, ikke? Jeg er jo generelt i godt humør, så den får en 11. Vi har kamp igen på onsdag.